Hvad så det er alle sammen, Det er vi her, og jeg er tilbage med noget mere GeoGuess'er. Og som sidste gang lægger jeg et link til det her map, eller den her udfordring, jeg spiller. Der ligger et link i beskrivelsen, så hvis er, I har lyst til at spille det her, den her udfordring, som jeg også tager op nu, så kan I gøre det ved at klikke på det link, der er i beskrivelsen. Men øh, vi skal give os i kast med det her. Og den hedder Danmark, og der er 10, der har spillet det her. Og gennemsnitsscoren var på 12.000 et eller andet. Så det skal nok blive interessant at se, hvor vi havner henne. Der står Bornholms produkthandel, så må man ikke vi er på Bornholm et sted? Øhm, er der andet at gå efter? Altså, den gennemsnitlige score var på 12.000 et eller andet, så jeg håber i hvert fald at, at kunne få det omkring. Og vi er åbenbart tæt på centrum. Men centrum er hvad? Det er et rigtig godt spørgsmål. Der står Bornholms et eller andet, tror jeg. Så jeg tror, vi er på Bornholm. Så det er jo egentlig ikke helt uh, urimeligt at antage det. Hvad står der på det her skilt? Allinge, 13 km, og Allinge ligger herop, så vi er nok i en by, ja, 13 km fra Allinge, men så igen, det kan jo være hvor som helst på Bornholm, fordi Bornholm er ikke verdens største ø, Hals Hasle, så er vi nok i Hasle, Hasle Centrum måske, hvor ligger Hasle, jeg tror faktisk, jeg kender en, der bor i Hasle, men jeg er ikke sikker, Hasle ligger hernede, Allinge ligger her, kan det passe, at, øh, er der en, øh, der er en roundabout her, eller hvad det hedder, det hedder en rundkørsel på dansk, og det er bykjærvej, og den ligger der. Hmm, kunne vi have ramt jackpot lige nu her? Okay, så vi starter på en vej lige ved siden af, af den her, så det kunne vel i princippet være den der? Nej, det kan det vel ikke, det skal være sådan en sidevej lige til, hvis vi nu sætter den her. Så er vi vel ikke helt skævt på den, eller hvad? Kan det være herover, vi starter? Øh, ja, lad os prøve at make guess. Vi var 211 meter derfra. Okay, så vi var heroppe og ikke hernede. Det, det kunne jeg måske godt have regnet ud. Men vi fik en okay score. Vi fik ikke en god score. Og jeg tror også, at uh, der er blevet skruet på, hvor mange point man får og sådan noget. Alt efter sådan... Hvor, ja, det ved jeg ikke. Men uh, lad os se, hvor vi er henne. Jeg kan se et, et skilt med, med et navn. Østermariehal, Hallen, Skole og SFO, jamen men øh, det kan jo være hvor som helst. Der er den skole med et navn på, på siden af bygningen, og der står. Hvordan havner jeg herinde? Det var ikke herude, jeg ville være. Jeg vil være herude der. Øh, det er det samme igen. Så det kan man ikke rigtig bruge til så meget. Hmm. Det er ikke lige et sted, jeg har været før, tror jeg. Så det... Oh, der er et skilt her. Hvis det er, det er sådan en Bornholm, det kunne godt tyde på, at vi landet på sådan en Bornholm. Okay, det er også... Det er faktisk kun her, den er zoomet ind. Så den er faktisk som udgangspunkt ved Bornholm, tænker jeg. Okay, så vi er et sted mellem Svanike og Gudhjem. Kunne noget godt tyde på. Og Svanike og Gudhjem. Svanike ligger her, og hvor ligger Gudhjem? Hvor ligger Gudhjem? Skal man tættere på for at finde Gudhjem? Nej, Gudhjem ligger deroppe, så Svanneke og gudjem så er vi her et sted imellem de to. Om det er jo dejligt specifikt orient, fordi det ved jo alle jo, det er det klassiske børnholmske. Okay, så vi er vi en blanding mellem, eller vi er 10 km fra Gudhjem, 8 km fra Svanneke, og 13 km fra Nexø, så vi er vel her et sted. Så skal vi vel, øh, øh, hvad hedder den her vej? Hedder den Svanikevej? Svanikevej. Okay, men det er jo ikke helt der, vi er. Eller startede ud med at være i hvert fald. hmm. Den hedder også Godthubsvej. Om det kan jo være hvor som helst. Boys. Eller bøls. Der står der bøls eller boys? Der står nok Ja, det giver mere mening, vil jeg sige Skal vi bare sætte den her Eller skal vi lige gå tilbage Hmm, hvilken by man det her er, altså det ville jo være rigtig rart Hvis det lige fyrede op for sådan et Byskilt, som der er lige her Østermarie, nej Østermø. Jo, Østermarie Okay, så vi er ved Østermarie Og der ligger Øster Lars Og så skal vi så finde Østermarie Østermarie her. Okay. Så skal vi finde den der skole, vi var ved. Nej, F24. Var det ikke en F24, vi var ved? Oprindeligt. Den Q8, men det kan være, at det skifter navn til F24 senere. Bornholms heldagsskole. Må det ikke også, det er en heldagsskole, det her? Eller hvad? Jeg der er to tankstationer i, uh i øh, Østermarie Vi var 27 meter derfra Så det kan man vel godt argumentere for At er godkendt Men jeg tror igen vi havnede på Bornholm Så jeg tror det her det er sådan en Bornholmer Challenge øh, Pingels Allé Pingels det er sådan en mærkelig måde at stave på Kan man sige Jeg tror heller ikke det er det der skulle stå for at være helt ærlig Men jeg tror igen vi havnede på Bornholm jo, det er jo lækkert nok Stengade. Nå ja, det ved vi jo alle sammen, hvor ligger det ligger på Bornholm. Det det må være en by. Og der må jo være noget mere specifikt at gå efter her. Oh, hej, velkommen til Æ, Voldgade. Mm -hmm. Interessant. Hvor ligger Voldgade? Ja, det ligger her, men hvor på Bornholm må det ligge? Det kan også være det nu. Vælger bare at bare totalt røvrende en ved, at det overhovedet ikke ligger på Bornholm, men det her det faktisk er. Ja, det ved jeg ikke. Vild med dyr. Står der noget der med, hvilken del af verden det hører til? Øhm. Nej, der står ikke noget om, hvilken by det tilhører. Det kunne jo ellers have været meget rart. Men der, der er der et skilt, og der står centrum. Det går jeg stærkt ud fra i hvert fald. Jeg kan ikke læse det, men... Okay, så der ligger Åk Kirkeby og Gud Okay, Å, Å Kirkeby og Svanike ligger... Det var herover og Å Kirkeby og Gud og... Gud ligger herop. Okay. Gud hjem, Svanike. Så vi er tættere på Svanike end Gud så er vi vel... Hernede et sted ved, ved Gisby eller sådan noget. Grisby. Grisby. Du er vi nok ved faktisk. Hvor ligger du, -odde? du -odde, fordi jeg, jeg har faktisk engang... Øh, nej, det var, jeg, det var ikke mig. Jeg, jeg boede på Svand, vandre hjem engang. Øh, I 3. eller 4. klasse, der var på... Hvad hedder sådan en? Lejertur. Med min øh, daværende folkeskole. Klasse. Så det er jo interessant, så jeg er jo næsten hjemme her. Hvor ligger du -odde? Ligger det herop? Nå, det, det må ligge tættere på, på svand igen, gud. Eller står der 30 i stedet? Nej, der står 10, ikke? Det må der næsten gøre. Hvor ligger du Er det ikke sådan en relativt stor by? Det må det vel være. Nu siger jeg relativt stor by. Det er jo trods alt Bornholm, så alt er vel relativt stort derovre. Eller småt, eller whatever. Okay. Du og jeg er helt overbevist om, at jeg nok skal have overset et eller andet voldsomt øh, tydeligt, men når man lige kigger et andet sted hen, så kan det man godt overse ting alligevel. Hvor kirkeby ligger her. Svanike ligger deroppe. Så der er 16 til 8 kirkeby. 10 til Svanike. Så vi er herinde et sted. Så skal vi finde Duode. Men jeg tænker umiddelbart, at Duode, det var sådan. Hvad hedder det? Snude ved vandet. Men så igen. Det er stadig sådan tæt på vandet, tænker jeg. Nå, lad os prøve at finde noget mere specifikt at gå efter, fordi det her, det får jeg ikke det store ud af, når jeg ikke rigtig kan finde noget. Men det kunne godt tænkes, der det det, du har skal bare finde et eller andet, der bekræfter det. Kunne man ikke lige få sådan et, uh, et Bornholmer-kort, hvor man lige får uh, en oversigt over, hvor hele, hvordan hele Bornholm det ser ud og, og ligger delt ud fordelt. Hvorfor er vi zoomet så langt ind? Jeg kan ikke zoome ud. Det kunne jeg godt. Okay, sådan zoomer jeg selv ind. Flot. Tak. Jeg ved det godt. Sådan der. Og mit umiddelbare bud er, at vi er i duoet. Jeg ved bare ikke lige helt, hvordan øh... vi finder rundt. Er vi ikke tilbage? Nej, det var ikke her, vi startede, var det det? Nej, det var det ikke. Det var bare en busk. Okay. Og hvor ligger duoet henne? jeg ved ikke, hvad jeg laver lige nu. Lige nu, der fister og rundt sådan i vild panik. Um, der er der noget hasle. Så hasle, det ligger herop. What? Alting. Jeg ved ikke engang, hvor stort Bornholm er. Fordi at alting virker sådan underligt. Der er 11 km til hasle. Der er 23 km til Svanike. Altså, det kan jo være hvor som helst. Du er please led mig på vej mod du Eller, hvad hedder det ikke det? Du hvad hedder det? Det hedder det ikke det? Nu har jeg allerede glemt det, mand. Det er da pænt i at tjerne. Nå, øh, der var et skilt lige før, vi godt kunne bruge til noget. Det var måske herude. Der. Øhm okay, ikke så langt frem. Vi skal i den modsatte side, det kan vi ikke. Næksø, du der. Og kirkeby Hvor ligger og kirkeby Det var heroppe et sted, ikke? Svanike. Gud hjem. Okay, så... Svanike ligger sådan... Øh, af Eller til venstre? Højre? Et eller andet. Jeg tænker, vi er sådan et sted midt i det hele. Jeg vil bare gerne vide, hvor det der duerøde ligger hen. Jeg synes ikke rigtigt, jeg kan spotte navnet. nu, nu gætter vi, fordi at nu føler jeg ligesom, at vi har brugt længe nok på det. Vi fik 11 point, vi var 11 km derfra, så du ligger ved rønnen, eller hvad? Eller også så har vi slet ikke været i men i rønnen. Nå, det går nok. Vi fik ikke verdens point der, men øh, må det ikke, det går alligevel. Og der, der står der noget. Hvad står der her? Kyttegård. Interessant. Meget interessant. Men øh, altså, det er jo ikke fordi, vi har fået en dårlig score. Vi har heller ikke fået en god score. Men at øh, vi kan nå at få en okay, acceptabel score. Vi er tæt på Rønnen. Vi er tæt på Næksø. Vi er overhovedet ikke tæt på Nexø. Men øh, 8 km fra Rønnen. Det er cirka herude. Og 23 km fra Nexø Og Næksø, det var det her. Øh, det var et eller andet, andet sted. Derovre. Okay, så er det nok nede på den her vej, måske. Der er jo ikke motorvej på, på Bornholm kan man jo så sige. Så 23 km fra Duodet, så Duodet, det ligger, det ved jeg ikke engang, hvor det ligger. Altså, det kan jeg desværre ikke hjælpe jer med. Men jeg tænker umiddelbart, at det må være sådan noget omkring Så det her, det kunne godt være sådan en stor hovedvej igennem hele Bornholm. Selvom det ikke rigtig ligner en stor hovedvej, men der er jo så igen heller ikke alverdens kørsler og befolkninger og, ja, på Bornholm. Så det er måske heller ikke det store behov for sådan en kæmpe vej. Men jeg tror ikke, det er den der vej, vi er landet på indtil videre. Og så alligevel, jeg ved det ikke. Der er der noget, vi kan bruge. Kan vi bruge det til noget? Kan vi. Kan vi? Øh, nej, det er Lufthavn. Okay, så, så vi er tæt på en lufthavn, og det må vel være i Rønne. Det er der, Bornholms Lufthavn. Jeg tror altså, vi, vi har ramt ret, ret tæt på med den der. Så gør vi det. Fordi at øh, vi var to km fra, så vi var dernede og ikke deroppe. Og vi fik 2300 point. Det er vel okay. Det er godt, men det er jo ikke skidt. Der er et skilt derinde. Hov. Jeg vil også sige, at når det er det sådan noget her, hvor det er, at man øh, skal lede på Bornholm, så kan det godt gå hen og blive sådan lidt Bob, bob, bob. Så vi er ved Rønne, men videre kørsel til Allinge. Og hvor ligger Allinge? Om Allinge ligger derop, Så vi er ved, ved tæt på Rønne, tænker jeg. Så vi er ved øh, en vej, der kører til Rønne eller Allinge. Det kan jo være hvor som helst. Allinge. Er det der, vi er? Er vi her? Bum. Nej, det tror jeg ikke, vi er nok her. Bum. Nej, vi er her. Vi er overhovedet ikke her. Hvor er vi henne? Det her, det udfordrer virkelig min geografiske viden om Bornholm, som jeg overhovedet ikke har, fordi at jeg har aldrig nogensinde fundet det nødvendigt, tænker jeg. Se, det var meget godt, at jeg ikke sagde, at vi var ved Rønne, fordi vi er 21 km væk fra Rønne, så vi er nok ved Allinge, faktisk. Og så skal vi finde en by, der hedder Røg. Røg. Måske. Kan vi finde en, der hedder Røg? Ellers så sætter vi den der. Og så kan man jo så undre sig over, hvorfor det skulle være lige der. Uh, og det ved jeg heller ikke hvorfor det skulle være Men uh, lad os prøve at fortsætte lidt mere Hvad er der her? Der var et skilt mere Okay, der er nogen der er ude at cykle, det er jo hyggeligt nok uh, Røg og Rønne igen Så 21 km fra, fra Rønne Og det tænker jeg at vi umiddelbart er oppe ved Allinge så Fordi at, uh, det lader til at være Distancen mellem Rønne og Allinge Og hjem, Og wow, det her det giver bare slet ingen mening for mig Make gas, det er fint, vi tager det som det kommer Vi var... 6,9 km derfra, så det var sådan okay. Vi fik en rimelig lort score, men vi fik 12.000, så vi fik sådan omkring det, der var gennemsnittet for den her, og jeg vil sige, at det kunne have gået bedre, det kunne også have gået værre, men jeg vil i hvert fald sige tusind tak. Som sagt, link til den her udfordring nede i beskrivelsen. Nu har jeg så set alle mine guldkorn af, og alle hemmeligheder, jeg ligesom har drysset ud i løbet af den her video, så hvis der er i vil klare den her udfordring, så skulle I nok have gjort det før. Men hvis I nu har lyst til at få en bedre score, så kan I så gøre det nu. Men jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid et like. Smid også meget gerne en kommentar. Hvis der er, I finder en udfordring, I kunne tænke jer at se mig spille. Så tror jeg, I kan sende det til mig over min Facebook. Øh, som en privat besked øh, på min øh, Facebook-fanpage. Og så kan I øh, ja, sende en, en besked der, og så vil jeg tage et kig på det. Og hvis der er, jeg spiller det, så skal jeg nok sige tusind tak. Og så ses vi i hvert fald næste gang. Vi ses. Hej hej.